Pilgaard var ganske tidligt ude, da Danmarks Radio begyndte deres satireudsendelser. Han var således en af kræfterne, da radioen i midten af 1960'erne begyndte satire i Søndagsjournalen, der indholdt holdningsløse tidene. I programmet spillede han sammen med Lotte Tarp til tekster blandt andet skrevet af Leif Panduro og Havakuk. Igennem 20 år fra 1968 til 1988 var Pilgaard også i Danmarks Radios tv-satireprogram og Hov Hov. Uha Uha. I 2011 medvirkede han og lagde navn til store stykke Ulf Show. Et samfundsaktuelt satireprogram på TV2 Charlie.